Hej, så er vi kommet til Viborg Møntvaskeri. Af betalingsautomaten. Det er ikke galt. Så har vi lige sat en vask over med sengetøj. Og maskinerne er selvdoserende. Så man skal ikke bruge sæbe, det putter det helt selv i, det er fandme smart. Så kører den. Og der er også nogle 10 kilos maskiner. Så er der tørretumbler. Så har vi Isis. Han har lov at opføre sig ordentligt i dag. Og så er der en enkelt centrifuge. En gammel Vølund, men den kører godt. Den skal ikke fejlpakkes. Den skal man i hvert fald ikke fejlpakke, fordi den kører bare ligegyldigt hvad. Den slår kraftigt. Den er fuldstændig ligeglad. Den siger bare, jeg smadrer bare det hele, hvis den ikke bliver pakket ordentligt. Nej, det gør den ikke. Men den kan godt rykke tøjet i stykker, hvis det er. Så det skal man huske at pakke ordentligt. Som jeg gør her. Helt rundt i kanten. Det er nemlig rigtigt. Og så til allersidst sådan et stykke henover, ligesom sådan et klæde, så der ikke er noget, der hopper op. Så telefonen koster kun 2 kroner. For 2 minutter. For 2 minutter. Det er ikke galt. Det går nok. Ja, det går nok. Det synes jeg faktisk godt, man kan sige, det er en god pris. Så hun havde de nede i Vejle, kan jeg huske. Ja, men der var ikke en skid, der virkede nede i Vejle. De virkede bare ikke. Nej. Hvordan så starter den så med det samme, man har betalt, eller hvad? Okay. Eller kan man vente med at lukke låg til man bagefter? Nej. Nej. Når man skal trykke der, for den starter. Okay. Jeg har lige holdt en klar på afbryderen, ikke? Og hvis der går noget galt, det er godt. Men det kører rigtig fint. Kan man ikke? Nej, det må man heller ikke. Så det er godt. Så kører den i 2 minutter, og så er tøjet næsten helt tørt. Så siger vi tak for Viborg Møntvaskeri. Og på gensyn.